Regeringen vil tidoble beløbet til klimasikringen af Danmarks kyster frem mod 2040. I Ukraine har tusindvis mistet livet i den krig, der i morgen har varet i 4 år. Vi har fulgt ham, de i Kiev kalder onkel Kolja, når han kører de faldne soldater til deres sidste hvilested. Це гордість за нашого героя. Люди вшановують, цінують. Superliga-klubben FC København har i dag fyret sportsdirektør Sune Schmidt Nielsen med øjeblikkelig virkning. Mere om den fyring i sporten om lidt. Men først altså til regeringen, der vil afsætte knap 15 milliarder kroner til at klimasikre de danske kyster. Og som det første skridt vil regeringen undersøge de mest udsatte områder på en ca. 2.000 km lang kyststrækning. Pengene skal herefter gå til at beskytte kysterne med blandt andet diger og højvandsmure. Det er planen, at staten skal finansiere 85% af udgifterne, mens kommunerne skal stå for de resterende 15%. Tiltagene i udspillet skal efter planen stå klar i 2040, fortalte miljøministeren, da planerne i dag blev lagt frem.